Jo, alle sammen, der har hun her i dag, så vil jeg gerne forklare, hvad for nogle fag vi har i vores fjerde semester på Aalborg Universitet. Her der er det, vi går meget i detaljer med hensyn til de forskellige fag. Vi har tre fag, og det første fag, det er syntax og semantik. Det andet, det er programming languages and compilers. Og det tredje, det er operating systems, concurrency og parallelisme, eller samtidighed og parallelisme. Og i syntax og semantik, der er det, vi skal have to bøger til den. Det ene, det er den her bog, som hedder Introduction to the Theory of Computation, som handler omkring, hvordan man opsætter en decideret syntax og semantik i forhold til et sprog. Og dertil er der nogle forskellige teorier og matematiske formler og sådan noget, man skal bruge. Og her er der sådan nogle vigtige koncepter, for eksempel med hensyn til tilstande, og at vi har et sprog, som skal gå igennem en maskine, som skal så køre det her igennem, og så kan man have en acceptstadie, eller så kan man have en startstadie. Og så er det, man kan gå igennem den her. Og så er der nogle forskellige operationer eller sådan noget i den stil, som man kan ligesom rykke rundt på. Og det er en af bøgerne, vi skal bruge. Den anden bog, vi skal bruge, det er den her, som hedder Trees, eller Transitions and Trees, som er lavet af Hans Hyttel, som vi også skal have som kursusholder i vores fag, eller ja, foredragsholder. Og dertil har vi ikke kommet noget igennem endnu, fordi at vi først skal have det her omkring den 10. kursusgang, før vi får noget omkring det her. Jeg tror, det var 10. kursusgang. I hvert fald, det er de to ting. Den handler meget omkring, hvordan man opsætter et programmeringssprog meget teoretisk. Og det er meget præcist, det er meget teoretisk, man går igennem, hvordan man opsætter et programmeringssprog, og hvad for nogle ting vores programmeringssprog skulle kunne. Og det næste, det er så noget hedder Programming Languages og Compilers. Der er det, vi har to bøger. Den ene, det er Crafting a Compiler. Det her, det er så en engelsk udgave, den amerikanske udgave, fordi at åbenbart, så kunne man ikke få fat i det globale edition. Og dertil så, på grund af bogforlaget, de ikke har flere af dem, eller sådan noget i stil, jeg ved ikke hvorfor, det er så åndssvagt. Men alligevel, man kommer til at lære omkring, hvordan man laver compiler her, men problemet er, at man kommer meget abstrakt omkring det her, omkring det her fag. Altså, det kan godt være, at man lærer omkring compiler, men du kan ikke sådan i stedet læse den her bog, og så finde ud af, hvordan man laver en compiler, fordi det her, det er meget abstrakt, og det forklarer, hvordan man i teoretisk kan lave en compiler. Men ikke sådan med et program eller noget i den stil. Men der er teorier omkring det, og der er også programmer, som viser, hvordan man gør det, men det er ikke sådan et sted, hvor man er tutorial på det, eller sådan noget i den stil i det her bog. Det er der ikke. Og så den næste bog, det er den her, som hedder Concept of Programming Languages 10th Edition. Og her der er det så, vi går igennem selve programmeringssprogets historie, og hvordan man formulerer et programmeringssprog, både formelt og informelt, altså hvordan man skriver det med som tekst, og hvordan man skriver det som matematiske formler og sådan noget. For eksempel er der Bagger-Snauer-metoden, eller formalismen, som er en form for standard måde, hvorpå man kan skrive, hvordan ens programmeringssprog er opbygget. Og hvad for nogle syntaktiske og semantiske dele, der er i programmet, i vores programmeringssprog. I hvert fald, de er de fire bøger, vi skal bruge, i hvert fald i de to kursusgange, eller undskyld, to fag. Og her er det så, at vi har et fag mere, som hedder Operating Systems, Concurrency og Parallelisme. Og den handler omkring, hvordan operative systemer, de er bygget op med hensyn til hvordan sådan meget detaljeret, ligesom med CART. Der var det også, at den gik meget omkring computerarkitektur, men i operativsystemet der, så er det, vi kommer til at lære omkring lidt mere detaljer i, hvordan man definerer de forskellige ting, der er i operativsystemet og sådan noget. Og dertil har vi faktisk endnu to bøger, vi skal bruge. Det ene, det er faktisk CART-bogen, som vi så sidste gang, som er computerarkitektur af programmers perspective-bog. Mens den anden, det er en bog, som er online, som hedder noget med Embedded Systems. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men i hvert fald, det er de to bøger, vi skal bruge på på det der kursusfag. Og
Den ene af dem, den har vi jo allerede i forvejen, mens den anden, den ligger online, som vi kan bruge, som vi kan læse på online. Det er mega fedt, så har vi i hvert fald sparet lidt penge der i hvert fald. Mens de her fire bøger her, som man kan se her, de her fire bøger, de har kostet 2.000 kroner. Altså, det er helt hen i vejret. Det er helt sindssygt, at vi skal betale 2.000 kroner for de fire bøger der. Men sådan er det. Så det må man bare leve med. Men i hvert fald, det var de fire bøger. Og en sidste ting, det er, at nu skal vi også snakke om vores projekt, hvor at vi har fået nogle forskellige ting at arbejde med, og formålet med det, det er at lave vores eget programmeringssprog faktisk, og så ligesom formulere de forskellige ting, vi lærer i de forskellige sprog, og så bruge dem i rapporten selvfølgelig, og formulere, hvordan vi laver vores programmeringssprog, og compiler, og scanner, og sådan noget der. Det kommer vi til at lære i hvert fald. Så ja, der var nogle forskellige projekter, og den jeg tog sammen med min gruppe, det var omkring Lego Mindstorm, og hvordan man kan gøre den enklere, og hvordan man kan lave et programmeringssprog, som er enklere end den, der findes allerede i dag. Jeg ved ikke, hvad det hedder nu, men vi har et andet programmeringssprog, som er lavet til den, af nogle frivillige, som hedder NXC, Not Exactly C, som er lidt C programmeringssprogs syntaksagtigt lavet, mens at vi gerne vil lave sådan et lidt mere højere, hvad skal man kalde det, lidt mere abstrakt sprog end det, lidt mere højere niveau sprog, end den vi har kigget på nu. Og så har vi så snakket meget omkring de forskellige ting her i bogen, som vi så skal bruge og skrive i rapporten. Og ellers er der ikke så meget andet faktisk. Så formålet med det er, ja, det er bare at lave en programmeringssprog, så man kan ligesom formulere og forklare til eksamen, altså en mundtlig eksamen. Og apropos det, så vil jeg hurtigt sige, inden strømmen går ud, så vil jeg sige, at de her to, eller de der programming languages and compiler, der er det, at vi skal bruge, der er det mundtligt, og der er det også med det der med operating systems concurrency fag, der er det også mundtligt, mens det her, syntaks og semantik, det er, hvad det hedder, skriftligt, som vi skal lave. Så ja, nu ser vi i hvert fald, hvordan det kommer til at gå. Og jeg håber, jeg kan prøve at lave nogle løbende opdateringer, men lige indtil videre, så er der ikke så meget andet faktisk. Og så vil jeg sige tak, fordi I ser min video indtil videre, så vi ses til næste gang. Peace!